Hej Oliver, jeg er bare mega glad for, at du er kommet ned til mig i dag, for jeg har fundet på noget vildt sjovt, vi skal lave. Jeg ved nemlig, hvor meget vi begge to elsker at bygge med Lego-klodser. Så jeg har fundet på, at vi skal lave en byggekonkurrence. Så det gælder altså om at være allerhurtigst til at bygge noget i Lego. Så har jeg fået prinsessen til at skrive tre ord ned til os på de her kort. Og det er de tre ting, som vi skal bygge. Men Olli, det gælder altså om at være hurtigst. Er du klar på det, Olli? Yes, det er mega sjovt. Okay, det første ord. Er du klar? Hus. Vi skal bygge et hus. Okay, Olli. Er du klar? 3, 2, 1. Byg! Yes, så har vi en dør. Og så, men hvordan var det nu, jeg lavede et tag? Ej, Olli, hvor er du kommet langt? Og jeg har travlt nu. Godt nok også flot. Nå, men okay, så vandt du runde 1, Olli. Er du klar til runde 2 så? Godt. Okay, Olli, nu er vi klar. Nu er det altså runde 2. Er du klar på det? Og nummer 2, det er Danmarks flag. Kan du huske, hvordan den ser ud, Olli? Ja, det var godt. Okay. 3, 2, 1. Byg! Det er sådan her. Så er det her kors i midten. Så mangler jeg kun én. Jubi! Jeg vandt, Olli. Sådan. Så Olli, nu står det altså 1-1. Fordi du vandt runde 1, og jeg vandt runde 2. Okay, så er det altså tid til runde 3 nu. Og det bliver den afgørende runde. Nu skal vi se, om der er den allerhurtigste til at bygge med Lego. Okay. Det sidste ord er... Legomand. Vi skal altså bygge en Legomand. Okay, er du klar, Olli? 3, 2, 1. Byg! Skal vi også have et hoved? Okay, nu mangler jeg altså kun én brik.
det skal være gul. Ej, Olli, du nåede den lige før mig. Åh, ej, hvor er den blevet flot, Olli. Ja, jeg har bygget næsten mig selv. Kunne du se det? Nå, men Olli, så vandt du jo. Du vandt jo to runder, og jeg vandt kun én runde. Det var mega flot, men så har jeg faktisk også en præmie til dig. Fordi du har været så god til at bygge med Lego. Kan du gætte, hvad det er? Nej. Nu skal du se, Olli. Pandekager! Og der er masser af dem, så nu skal vi bare spise dig og mig. Så Olli, vil du have den første pandekage? Godt. Lækkert. Og lidt til din mand også.